Halløj, og velkommen til Solid Gold. Det er simpelthen det game mode, der er lige nu. Når I ser den her video, så er det nok ikke, kunne jeg forestille mig. Jeg ved det ikke. Men det spiller ligesom billigt, og det gik ikke en udmærket. Det er rigtig rent game mode, fordi at combatten er med, og Big Pump er med, og Heavy Sniper, og Proximity er der også. Hvad er der ellers, som er sjovt, som ikke er et normalt spil? Deal. Ikke, jeg har brugt den så meget. Men altså, den er der også. Og ja, det er faktisk virkelig griner game mode. Og så får man lidt ekstra mats ved at farme, og ja, jeg kan virkelig godt lide det. Jeg plejede at have Solid Gold, for det var der hele tiden, men nu hvor alle de andre våben lige fjernet, så synes jeg faktisk, det er meget sjovt at spille med dem igen. Så ja, hvis I kan lide den her video, må I meget gerne smide den et like og abonnere på kanalen. Det vil så kæmpe stor pris på. Ja, lad os bare komme i gang. Det er så mærkeligt en emote der. Ja. Det er fandme en kat, der vil ned. Jeg ser sådan en, altså folk, der er glitchet, hvor det så alle andre skins, de får lov til at bruge den der emote med. Det ser mærkeligt ud. Jeg lander på lama, det er måske, det kan godt være fortrudt det her, men altså nu gør vi. Åh, en big chest. Nå, vent, jeg skulle lige sætte. Ja, det er allesammen big chest. Men der havde lige brain lag der. Men tillykke med din big chest. Tak, jeg var glad for den. Må jeg se? Cool. What? Et golden anywhere. Han er low, han fik mig en ram. 40 hvid. Nice. Han ramt hvid. Ja, han ramt igen. Ham der, han læser mig. Wait, ja. Oh my god, ham der er den anden, han skal lige løre. That's a lot of damage. Ja. Han bygger kun vinduer, ham her. Han første mig. Han prøvede. Men han flækkede mig, så. Jeg gider bare ikke lade nogen på den der fucking water ting der. Kom og skrøn, nu går du ud af. Fik en RPG! Hvad siger du? Fik en hunting. Ja, fik en RPG. Fik en anden hunting. Så vil jeg gerne have den ene af de hunting. Nej, jeg er dobbelt hunter. Okay. Fik dobbelt RPG. Woohoo! Vi er best team. Dobbelt hunting og dobbelt RPG. Jup. Han har ramt på alt det skjold. Hvad er han nu? Ja. Ej, jeg rammer ingenting. Han hakker dem herovre. Er du good? Han stikker af. Han er nok. Oh. Det er hans, vi ikke mister det her. Skaldet. Okay. Exploded en. Oh, Traktor Tom. Det popper ikke op på min skærm. Det er Traktor Tom. Tom. Det er så akkurat, at man begynder at bygge vand, for man står sådan vildt meget op. Ja, yeah, true. Den ene launcher. Han har skaller. Jo, han har skaller. En ramt 36. Han nok ham her. Han kører ned. Det er selvfølgelig træls. Døde han? Ja. Han prøvede den på... den launch-kvartar. Ja. Så der var en... det var sløbfisken, jeg fik der. Okay, så kan jeg godt gøre det ikke engang mere. Og to sløb. Jeg kan overhovedet ikke se hul, men... okay, som man siger. Der er hun, der skyder for mig. Spil for mig, bitches. Det er ikke lige tid til at skyde for mig. Jeg skal have det godt, så godt, at jeg kan se, hvad jeg skal hen. Jeg lige på sig, så det er irriterende. Jeg prøver bare at fiske! Ja, det får jeg lov til. Jeg tager en fiskestang med mig. Så. Ja, så fisker jeg bare lige her. Jeg skal bare lige bruge en af de der small fries. Sådan der. Ja. Okay, han havde meget, meget lidt liv. Jeg ramte ham en gang. Jeg er 33. Hun healer to, eller hun har ramt to gange skjold. Så. Nice. Der sidder to mand inde i et rådhus. Ramt den begge 230. Jeg leger lige med hende her igen nu. Okay. Jeg ramte begge 230. Hun gemmer sig væk igen her. Okay, nej. Nok den ene herovre. Okay. Jeg ved fandme ikke, hvor hun er henne, hende her. Han rammer ham af 130 igen. Han kan ikke lide mig. Han er død. Ej. RPG til heavy sniper. Ja, det kan godt være lidt træls. Ja, det kan jeg godt nok.
Fuck, hun er meget skjold. Jeg har ramt hende vildt mange gange. Alle har meget skjold i det spil her. Eller det her, det er game over. Det er mig. Nice. Men du behøver ikke noget skjold, jo. Jeg tror, jeg har det her. Ja, men det får du lov til. Okay. Ned i den. Ja. Du må have været en slempi. Du må ikke gøre sådan noget. Ikke tør her at danse. Undskyld. Ja. Den ene er cracked. Jeg har bare lige hoved på dem begge to. Den ene nok. Den er cracked. Lige det. Dan, jeg ikke bare hopper i hovedet på begge to, men hvem snakker? Einstein, der er sejt. Der er fandme færdig, faktisk. Herinde, what the fuck? Dem er jeg altså ved at være træt af. Og nu er du bare sneaky. Måske ikke så meget. Han tog også fall damage. Jeg synes, hun lige må få det lille våben. Ja, jeg hopper lige her nu. Ja, han havde en combat mod min skar, det. Ja, nu har han igen. Nej, det er der faktisk ikke, men hvad fanden er det der for et skin? Det er sådan et kraft, jeg ved ikke, hvad hun hedder. Der er stadigvæk flere, så du skal altså bruge de hele, hvis der. Fuck, de ser mærkeligt ud Fireflies, når de her, når Mille har sin hånd. Lige bare sådan, de bare rattlede i noget guldsølvpapir. Ja, det er selvfølgelig guldpapir, men guldsølvpapir. Jeg ved godt, hvad du mener. Ej, det ser lidt dumt ud. Jeg synes lige, folk skal være søde. Gør de jo. Ja, det rammer ikke så godt. Det er fint. Jeg ved ikke, hvor den sidder der. Nå. No. Så vi træder... Ja. Træder jeg. Ja, vi venter bare her. Det er skide godt. Det snakker vi aldrig nogensinde om. Jeg bliver jo stresset, kan du godt se. Jeg ramte heller ikke. Du har ham fra før. Kom, skal jeg tage med dig. Åbne lige en... Jeg er ikke mere til det her. Ja. Hallo. Det virker ikke. Det virker åbnet. Det er derfor, det ikke åbnet nu. Måske ja. Der er sådan en bag. Fuck, der var mange. De kan ikke sgu i dø. Men du ville gerne dø. Jeg vil rigtig gerne dø. Ja, så nu får de også brug af det. Men det virker ikke. Wow, det er godt. Ja, det er fucket rigtig meget bedre. Han skal bare, han holder bare i går. Okay, han kom bare. Okay, fedt. Jeg holder turbillet, han hopper ind igennem min væg. Fedest. Jeg synes, der er rigtig mange mennesker, uanset hvor fanden vi lander henne. De er sgu tiltrukket af os. Ja, åbenbart. Jamen, der er lidt folk. Ja, jeg har jo fået to forskellige hold. I RPG, så shotguns og alt muligt. Jeg gider ikke mere. Kom nu, jeg kan se en skygge. Åh, du ser... Okay, men... Derfor spiller man med skygger. Ja, det er faktisk meget. Jeg kunne ikke se, han var der. Okay. Og derfor spiller man med heavy sniper. Ej, der er fandme flere! Ja, der er mange. Åh, det er okay. Jeg tænker på nogen. Jeg har ikke hørt godt. Sådan skulle jeg. Reload. Jeg er ikke nogen mads heller. Jeg ved ikke, hvordan jeg ikke er død endnu. Du burde have stænet ud. Ja. Jamen, de er lige her oppe. Ja. Wait nu. Nå, jeg ramte ham. Det var kaotisk. Spændende var, at vi skulle hotdrop, når der er mange nye late drop også. Ja, yeah, true. Hej, okay, bitch. LOL. Jeg tager aldrig, at jeg kan med. Ja, det er faktisk meget dejligt. Dem bliver mest lidt træt af. Ja. En dingede 49 hvid. Hun ved. Nok en over sydvest. Okay. Hvor de andre der. Men med? Nej. Nej, jo, der har han. Han blev ved at flyde ud. Hvor er han? Er han i busken? Det mener jeg, tror jeg lige. Ja, fik han ham op? Det tror jeg. Nej, det gør han ikke. Nu er headshot ind på båden med en af dem. En er hvid. Hun er hvid, hun er nokt. Nice. Burstede bare lige. Hun åbnede op til den der RPG, det er også uheldigt. Det er pistols. Jeg skyder så etter hun lige præcis der. Det er... Ej, det er luksus. Very nice. Huh.
Jeg ved ikke om det brænder det sten en lille smule. Ej, hvad? What? De kan være os. Ja, okay. Det kan godt være, at jeg ikke det her. Ja, det. Så må I lade være med at være så trælse. Der er ikke nogen respawn-man inden, der lever der. Nej, nej. Jeg føler, det er alle mod kønne, det er helt lige. Ja, det er... Ja. Altså, helt ærligt. Okay, fedt! Er hans venter? Ja, det tror jeg. Der er flere herinde. Han udskudder dem. Fuck. Ja, det var jo med en normal sniper, men jeg så også lige ud på dem. Det er to forskellige hold. Ja. Han går på huset. Han er nok død, ham der skyder dig. Okay, ej, der er så to. Der er også en der, og så det var ham, jeg busker død til. Han har 23. Han er hvid, han er nice. Gik hun overfor? Ja. Han er død. XD King Fresh. Hun er nok hende inde. Okay, cool. Flank. Hende den øverste. Ja. Var hun ikke? Hun er død. Hej. Hit it. Så er der nogen derovre. Okay, der er big shield hernede. Awww. Haha. De springer for den der border, tror jeg. Nå, ja, det er fucking mærkeligt. Kan vi ikke ramme hinanden, eller hvad? Jeg ved ikke. Oh. Ej, den spring rammer et eller andet, gør man. Ja, den er, jeg ved ikke, hvad fanden det er noget. Ej, det er mærkeligt. Meget. Det er bare launch. Wait. What? Det der border der! What the fuck? Oh my god. Okay, fedt. Jamen det er jo... Okay. Det er lidt... Okay, jeg troede, han var oppe på taget. Det... Jeg troede, han var nede, så jeg fik ind på ham sådan helt oppe, og så bygger han... Ej, det er jo heldigt. Ej, der føler jeg spillet skamer også rigtig meget. Ja. Brænder og dig, pas på. Kom med ned. Det er lige mig. Hvorfor glæder over de? Han er herinde. Han kommer til at brænde lidt, hvis han ikke. Altså, mate, det kommer til at brænde. Det kommer til at gøre rigtig ondt snart. Stå. Vi har masser af liv. Mhm, jeg har lavet miniserier. Nej! Åh, oh, hun kaster mig! Hun er cracked. Hun har 1 HP, så. Ja, hun var cracked. Og jeg har den til 70. Med okay. Hvid. Med den der. Så hvid ham deroppe. Ja. Og det er ikke min vej. Han går bare efter first, mig. Nej, han går for Steve, helt lort. Jeg ramte lige præcis ikke vandet! Det... Jeg var... Jeg ramte vandet, men der var bakke ned under os. Han ramte fuck. 95. Han ramte fuck. Nice. Han er simpelthen ramt lige fucking der. Very nice. Han er crack. Nice. Vi satser lige på, at vi bliver snipe igen vinduerne. Og hvis vi gør, så er det pishammer noget helt lidt. Det er faktisk mærkeligt, at jeg ikke er chok-joks med det her. Fordi det er jo faktisk det eneste sådan guld healing der. Jo, men det er fandme videre, hvis det var det eneste healing, man kunne få. Ja, ja, true. Men det kunne godt være i spillet. Hvad med game mode, den der? Hvor er launch battle foran os? Der. Han er på, lad os gøre. Jo, okay. Jeg er da ikke så liv alligevel. Ja, ja, det kan du forstå. Det er dumt. Mhm. Og så lad være med at rykke dig, når du er færdig, så lige hele. Okay. Jeg har også specielt til dig. Okay, ja. Yep. Skide godt. Ja, ja. Og hvor står det, jeg splottede en? Ja, der splottede han sig selv. Det er godt, han gjorde det. Der er nogen, han... Splot. Gider de stoppe med den der fucking... Ja, men den er...
Alle har det lort! Ja, nok en. Wonder lige med hende herovre, mens. Okay, men hvis de vinder. Er de vinder? Vi hygger os i hvert fald herovre. Jeg er blevet... Åh! Oh, skal der! Der er min kæreste! Skal der! Skal der! Det var... Det var hyggeligt. Og close. Jeg havde det hyggeligt. Jamen, det var godt. Det er 12 stykker kål. Jamen, det er da bedre end ingenting. True. Altså, en smuk parkering, vi lavede med vores helikopter, synes jeg faktisk. Perfekt. Ja, lidt. Ja, når du... Åh, hvor var ham den anden af? Ja, det tænker jeg også lidt. Der var der en mere, var det? Wait, what? Ah. Okay. Hvor er en masse bananer her. Har du bananer? Har du banan? Og den der banan, jeg troede, du var sådan, at jeg havde løbet rundt med en masse bananer på, sammen med de der kål. Jeg kan ikke emote. Og så, hvorfor kan du... Det kan... Nå. Jeg kan... Wait. Jeg kan ikke noget. Ja, det er fint, blærerøv. Lille bitch.